sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Sander med. Hvad så alle sammen? Kom ind og følg Joachim og mig. Kom on, bro. Ja, det er nok Sander. Nå, i dag... Ja. Hvad? Jeg smadrer min lille finger. Du ødelagde lige min intro. Nå, i dag skal vi, åbne kun én kiste. Så Sander skal åbne en kiste, og jeg må åbne en kiste. Så det er det eneste loot, vi må få. Ja. Så nu hopper vi bare ind i et game, og så må vi kun tage én kiste hver. Så vi hopper bare ind i et game. Og vi er inde i et game nu, eller ikke inde, vi er inde i lobbyen, og Sander står der og ringer med Shreddy Pickaxe. Hvor skal vi ikke lande et sted, hvor der aldrig lander nogen? Der lander aldrig nogen derude. Nej, vi skal ikke lande derude. Lad os lande. Der. I det der område, ja, det gør vi bare. Vi må åbne en kiste, og vi må godt tage loot for andre, vi har dræbt. Vi må gerne, nej, det må vi ikke. Vi må kun tage én kiste hver. Men vi må gerne åbne andre kister og tage sådan noget skud og alt muligt. Nå, okay. Man må bare ikke have noget loot. Jeg håber, jeg får en eller anden sygt god shotgun eller sådan noget. Men må jeg godt bare vælge at tage en shotgun, der ligger på jorden? Nej. Der ligner... Ej, jeg er nødt til at lige tage den her gun her. Undskyld, men der er en lige her. Jeg dræbte på den. Okay. Ja, Sander, det var mig rimelig meget. Jeg har allerede dræbt en. Jeg dræbte en med pickaxen. Jeg er 20 liv. Ej, Sander, goddammit da. Jeg har allerede dræbt en helt uden nogen gun. Okay, jeg åbner en kiste nu. Det gør jeg også. Ej, jeg fik den værste. Jeg havde den aldrig. Jeg har fået en blå pistol. Joachim, vil du bytte? Ja. Okay, kom. Jeg håber ikke, det er den der hates. Der er en her. Ekstra 30 lyd. Død! Kom så, Sander. That's greedy. Alright, for hvad for en SMG? Ej, den der. Ja, du får den bare. Jeg har dem her, Sander. Jeg er i hånden. Det er det eneste, jeg fik. Og så den der pistol. Der er skud herovre, Sander. Ja, kom. Jeg smider lige den der. Joachim, en død. Ej. Nej, Joachim. Prøv at se. Sander, der er to i mig bare lige. Nå, Joachim, jeg kommer. 27. En død. 74 lyd. Ramt 18. Jeg finisher lige ham her. Ja, godt lavet, Sander. Dårlig gun, det her. Oscar her, der er en Oscar her. Jeg ramte en 54. I bilen der. Den ene er hvid. Ja, jeg fik ham. Jeg kan ikke dræbe bossen lige nu. Dræb ham. Hjælp mig! Giv mig medaljonen. Nej, jo, du får den bare. Den giver alligevel ikke noget. Jo, den gør, den giver uendelig skud. Nå, liv mig lige op. Skynd dig, liv mig op. Joachim! Hvad? Vi får den bedste bil i spillet, jo. Sander! Woo! Altså, Sander, vil du ikke lige live mig op? Nå jo. Jeg ligger bare på din skulder. Sander, tag lige det her bæk. Ja. Jeg har også flowberry, så vi kan... Nej, Joachim, bare tage selv. Jeg har flowberry. Byg lige, så der ikke kommer nogen ind og bare... okay. Vil du have gunnen? Nå jo, for den. Vi må ikke tage gun. Vi må da gerne tage den der Får gun. jeg ikke healing? Joachim, giv mig lige en bitch. Har du et medkit eller et eller andet? Det leder jeg efter. Jeg har 30 liv. Du er mere end mig. Jeg vil gerne have gunnen. Ej. Okay, fint, Joachim. Ja. Sådan der. Jeg er sygt god til sigt. Eller noget. Men lad os lige tage flowberry først. Men det går bare bedre uden bil. En død. Godt lavet. Der er en tilbage.
Ej, vi kan jo aldrig få den medkit, Sander. Jo. Nej, fordi vi må ikke tage det. Jo. Fordi det har vi jo ikke taget for en kiste. Og det er heller ikke et våben. Nå ja, det er jo liv. Vi må jo gerne tage healing. Joachim, hjælp. Død. Jeg har bare gået rundt og lootet. Du kan ikke loot. Nej, men jeg skal jo have et medkit. Vil du have et medkit af mig? Det kan du købe der. Ej, men for satan. Og I må lige bære over med mig, Sander, hvis du lyder helvedes til, at man ikke kan høre ham. Fordi at vi har ham på telefonen lige nu. Ja, fordi der er et eller andet mere, så vi ikke kan. Så det lyder nok dårligt, men det er jo bare øv. Der er en vault herovre, vi tager den. Kom. Nej, Joachim, du skal sætte dig ind i det andet side. Hvordan går man til? Jeg kan ikke finde ud af det på... Gå ud af bilen, gå ud af bilen. Jeg er så dårlig til at ramme på den her. Du er hen til vaulten derovre, der kan vi få bedre. Jeg hørte nogle skud. Ej, Sander, den må du sgu selv klare. Okay. I'm taking that... Halløj. Sander, hvis du... Er du i fare? Er du ved at dø? Nej. Heldigt. I skal ikke bage over med mig, eh? Jeg skruer lige ned for ham. Joachim, hvad kan du tage i volden? Du kan ikke tage noget i volden. Ej, Timmy, det er jo ligegyldigt så. Jamen, jeg åbner ham bare for skyld. Ej, så får jeg en gatekeeper. Ej, så får jeg en legendary SMG. Så får jeg en legendary SMG. Ej, stop nu. Jeg tager bare guldet. Ej, der er Magneto. Ej, det er bare mit... Ah! Der er ikke noget særligt nede i den der hvor. Ej, bilen er jo helt smadret. Vil du se noget sejt, Joachim? Nej. Jo. Okay. Altså, hvad laver du? Du flyver. Ej, Sander. Jeg kan godt forstå, at den her bil er smadret. Sander, lad ham nu op. Okay. Jeg skal ikke dræbe den der medalje. Han er oppe på, hvad hedder det? Loot Island. Jeg popper lige hurtigt. Nej, når har du den medkit? Hov, sagde den da. Jeg kan ikke røve. Nå. Okay, Joachim, vi fjoller ikke rundt mere, vel? Vi fjoller ikke. Er du dum, mand? Joachim, der er en rift. Ses. Jeg har et skib! Sådan der. Det er den nye. Nej. Jeg havde glemt, at jeg ikke havde handsker. Sådan der, liv mig lige op. Så kan vi... Okay, jeg skal nok komme og hilde op. Ej, jeg havde helt glemt, at jeg ikke havde handsker. Nej, Joachim, for helvede. Skal jeg prøve at gå ind i den der? Nej, prøv lige at gå ind i riften og se, hvad der sker. Den er der. Sander! Jeg har et eller andet. Nej! Der er en, Sander. Der er en herovre. Sander, du skal nødt til at heale mig nu. Der er en derovre. Helt. Jeg har 10 liv. 8. Det går den, Jay. Nej! Vi klarede ikke den der challenge. Nå, men tak fordi I har set med. Husk selvfølgelig også at like og subscribe. Sander, hvad siger vi så? Vi siger peace out. Ja, Sander, det siger jeg ikke mere. Jeg siger A-team. Sådan der.